Den her video. I dag så vil vi forklare om vores rapport, vi har lavet, som du har givet os omkring laserlys gennem et optisk gitter. Og formålet med den her opgave, det var at finde bølgelængden på henholdsvis en rød og en blå laser. Og det skulle vi gøre ved hjælp af et optisk gitter, som lyset det bryder igennem. Og ja, vi vil lige forklare lille smule teori bag igennem. Vi går lige hurtigt igennem. Først vil jeg lige forklare, sådan, hvad lys sådan, kort er. Og lys, det er jo sådan stråling, som er det lys, vi kan se, som vi skal arbejde med i dag. Og synligt det lys, det er sådan en meget lille del af det elektromagnetiske spektrum. Elektromagnetiske spektrum er et spektrum af lys generelt og stråling, hvor at i den ene ende, der har vi radiobølger, og i den helt anden ende, der har vi gammastråling. Og in between that, der er der synligt lys, som er en meget lille del af det. Og synligt lys, det er det lys, som vi kan se. Og det er så også det lys, der kommer ud af vores laser der. Ja. Ja, så har vi jo, som Amalie snakker om lys, og nu er det, hvordan at det fungerer igennem det her gitter. Jamen, når lyset passerer igennem det her gitter, så afbøjer vi jo ind i lyset, så det, gitter laves sådan nogle, hvad kan man sige, sådan striber, og så er der nogle huller imellem de striber, hvor lyset det så kommer igennem, så det sådan gitteret bryder på en måde det her laserlys, så du ved, vi kan se alle de her prikker. Og så er der også noget, der hedder inferens, og så har vi to forskellige slags inferens, og det er, den første er konstruktiv inferens, og det er, når bølger, de forstærker hinanden, og så har vi destruktiv interferens, og det er, når bølger, de møder og modvirker hinanden. Og så har vi jo gitterligningen, som er med til at beskrive, sådan, hvordan lyset det bliver spredt, hvordan det spreder sig hen ad væggen, hvor vi kan se de prikker. Yes, så har vi egentlig her et eksempel på, hvordan og hvorledes man kan finde, lambda, og for eksempel noget, der hedder en glitterkonstant. Først så har vi... Det er de formler, vi bruger i opgaven. Ja, det er de formler, vi bruger i opgaven. Og vi har så vores første formel for at finde phi. Og når der er, vi putter den her laser igennem det her gitter her, så får vi masser af forskellige prikker på vores tavle eller vores væg. Og der kan vi, hvis vi tager første prik, som er ordre nummer 0, og så hen til første prik, så kan vi egentlig danne to linjer, som danner en trekant. Og den her trekant gør så, at vi kan bruge cosinus, sinus og tangent til at finde de forskellige værdier, vi skal bruge. Og fordi vi kan bruge tangent og cosinus og sinus, så kan vi også bruge modstående kateter og huslæggende kateter. Og i dette tilfælde, så er modstående kateter x i ende, og vores huslæggende kateter er a, og a er egentlig bare vores ordrenummer. Ja. Ja, og så vores hypotese, det er jo egentlig bare, at vi har en formodning om, at afbøjningsvinklen ændrer sig, alt efter hvilket gitter vi bruger, og hvordan laseren rammer gitteret, hvordan... Gud... At lyset vil ændre sig, afhængig af, hvilket gitter vi bruger. Ja. Det er præcis, og det kommer også an på, bølgelængden på de forskellige laserlys, hvordan det kommer ud på den væg, som vi har valgt at stille det op af. Og så de materialer, vi har brugt, det er egentlig bare en rød og en blå laser. Så har vi brugt de her 3 gitre med de forskellige gitterkonstanter, altså 100, 300, 600. Og så holdere til gitrene, noget papir, som vi kan skrive ned på, og så en lineal, så vi kan måle, som Pixel siger, fra 0. ordre til første, fra 0. til anden, og så videre. Og så har vi bare brugt et stativ til at holde den her laser, så den bliver ved med at lyse. Og så har vi vores fremgangsmåde, og det er egentlig, at vi tager vores laser igennem det her, hvis vi så for eksempel tager 100 ml gitter, og så tager det her vores målebånd og måler fra 0. til første ordre, og fra 0. til anden ordre. Og noterer, hvor langt de her prikker er fra hinanden. Og det er ekstremt vigtigt, at vi gør det fra 0. til første orden, fra 0. til anden orden. At det er vigtigt, at vi altid måler fra den 0. orden, og så til hvilken form for anden ordre vi skal, for ikke at lige pludselig danne et forkert resultat. Fordi hvis vores 0. orden, eller hvis vores første orden er forkert, så kan resten af vores data blive forkert. Ja, endnu mere forkert. Endnu mere forkert. Godt. Så har vi lavet noget databehandling her.
Der har vi lavet sådan nogle kolonner, hvor vi ligesom kan skrive vores data ind, som vi måler. Og til at starte med, der kan vi se, der står 1, 2, 3, 4, 5. Og det er vores sådan orden, eller ordner. Så 1 det er første orden, 2 det er anden orden. Og så kan vi se, at der står A, og det er vores afstand mellem gitteret og vores væg. Og det er altid den er faktisk den samme i hele opgaven. Og så x i ende, det er afstanden mellem henholdsvis 0 til første orden og 0 til anden orden ned igennem. Og så har vi theta n, og det er vores afbøjningsvinkel. Og den finder vi ved at dividere x i ende med vores x i ende med vores a, og så tager tan i minus første til det, vi så får. Og så har vi lambda ude i siden, og det er så vores bølgelængde, som vi så skal finde. Yes, og det har vi lavet sådan en kolonne for hver gitter, vi bruger. Yes, og nu vil Rosa lige forklare lidt om noget regressionsanalyse, vi har lavet. Ja, så for at vi kan finde den her regressionsanalyse, så tager vi jo egentlig bare vores kendte værdier, og så sætter dem ind i Excel, som så pænt kan lave nogle prikker for os, og så kan vi manipulere lidt med de her prikker, så vi får en lineær funktion. Og så kan vi efter aflæsning på den, hvad vores hvad kan man sige, y er, så det er så vores x, så man kan se, hvor der står 0,0006. Det sætter vi så ind, for så at finde ud af, hvad vores lambda er. Ja, og det er jo så forskelligt fra, om det er blå eller rød laser, som vi så tydeligt kan se. Ja. Og for så at give et bedre indblik i, hvordan man for eksempel kan gøre det. Hvis man ikke har mulighed for Excel, så kan man også gøre det i hånden. Og her har vi taget vores 100 ml røde laser, og så har vi poppet den ind af her på vores tidligere formler, for så at give den et godt indblik på, hvordan man kan gøre det manuelt i hånden. Og der kan vi fx se, at vi har vores afstand fra gitter til... det er afstanden fra 0. orden til første orden. Ja, tak. Og dividerer det med afstanden fra gitter til væggen af, som så giver os et tal. Og det er så phi, og phi... Jo. Altså ja, og så skal vi så tage en i minus første for det, fordi det er en vinkel. Ja, og så fordi det er en vinkel, så skal vi så putte det i minus første, og så får vi så reelt vores phi. Og så for så at finde så skal vi så have en gitterkonstant, som så er vores d, og den skal vi så have divideret vores orden med milliliter, eller millimeter til, som er det her gitter her, og der for eksempel har vi 600, og så, som så giver os en millimeter. Og så har vi så lambda, vi skal have udregnet, og der tager vi så vores millimeter og ganger med sinus til vores gitterkonstant, og dividerer med den orden, vi er i, som så er første orden, og så, som så giver os vores lambda, eller vores bølgelængde i meter. Og så vil vi gerne have lavet den om til nanometer, for så at vi tager vores meter, og så ganger det med 1 million, eller 10 i 9, som så giver os det her 600 nanometer. Yes. Og så har vi en diskussion, hvor vi blandt andet vil snakke om vores fejlkilder. Og der kan egentlig forekomme mange fejlkilder i den her opgave. Vi har i hvert fald et par fejlkilder. Vi kan for eksempel lige gå op og kigge på en af dem. Det er, at i vores blå laserlys her, der har vi fået bølgelængden til 120, og det burde den egentlig ikke være. Den burde være 405. Så det er jo egentlig, så der må have gået noget galt i vores beregninger. Men ellers så kan der være ujævnheder i laseren, altså den står skævt ind på gitteret, eller ja, laseren kan være utydelig at se. Yeah. Og så kan det også bare være, at vi har fået vores værdier af en anden gruppe. Yeah. Og vi kan jo ikke lige vide, hvordan de lige har målt deres ting, så det er jo ikke lige sådan til at regne med. Og ja, ligesom Rosa siger, så kan det være svært, men hvis der er for meget belysning, fordi at hvis lys går mod lys, så er det svært at se. Ja. Ja, og så kan jeg forsøge at stå skævt, så det kan måle sådan flippy. Ja. Ja, og vores konklusion, det er, at
Vi har fundet frem til, at sådan cirka i gennemsnit, der har vores røde laser en bølgelængde på 650 nanometer. Sådan cirka. Og det blå lys, det har en bølgelængde på cirka 450 nanometer. Og vi ville måske have ønsket, at vores resultater var lidt mere præcise, men vi har gjort vores bedste, og vi har kæmpet hele eftermiddagen, og jeg tror faktisk ikke, det bliver bedre nu. Så vi glæder os til lidt feedback fra dig, Rasmus. Vi vil sige tak, og godt nytår. God påske.